La crise. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, om der er nogen, der ved, hvor Pernille er. Hvor er hun henne? Hvor er hun henne? Du skal ikke. Så går du ud og se, om hun er derude. Hvorfor er stedet med dig? Nu kan du så komme afsted. Tempo! Yes. Tempo, du er ikke til begravelse. Afsted! Det var sagt. Pernille! Han er begyndt at slå! Pernille! Pernille! Men du hørte råd.